Heidelbergvingen, den stod i Frederiksberg Bogtøj, da jeg kom derned i 1961, da vi flyttede op i Sankt Pauls Kirkeplads, da kom Heidelbergen jo med. Så skal jeg i gang med at trykke hjul på mølleloftet på vores standardposer her i museet. Efter at have lavet håndsatsen til påtryk af juleposerne, så har vi placeret satsen, og så banker vi lige for at få bogstaverne ned på plads. Og vi skal have trykt med en grøn farve, og den jeg har her, den er lige lidt tynd i det grønne, så den får lige en sjat blå for at blive mere julegrøn. Og nu skal vi så have farve på maskinen, og den har jo stået i natstilling, så derfor skal valseren lige sættes på plads. Så kommer jeg farve på den øverste valse. Sådan. Efter at have puttet farve på valseren, så skal vi lige have kørt det farvet ud. Og hjul på møllet op. Når vi putter de her bagstopper ned, så er det for at blæseluften ikke skal blæse papiret bagud. Maskinen er jubilæumsmodellen fra Heidelberg i 1960, der havde de 110 års jubilæum.